Jeg skal vise jer, hvordan du kan lave et rigtig fint forårsværk, forholdsvis nemt, og et værk, hvor at du bevarer foråret hele året. Jeg har været ude og finde det her i vejkanten, og jeg har fundet nogle mælkebøtter og en bregne og nogle forglem mig ej. Og jeg vil starte med den her kvist. Det er sådan, at jeg har valgt nogle farver, som jeg synes er rigtig forårsagtige. Det er en gul og en grøn og en kontrast sort, som giver lidt spil i billedet. Og det jeg gør, det er, at jeg maler bagpå her. Jeg kan godt lægge ned her. Jeg giver den lige lidt farve. Og det er vigtigt, når man lægger farven på, at den faktisk er forholdsvis nemt bliver fordelt, så der ligger sådan et ensartet lag, og ikke nogen klumper rundt omkring, for det kan godt give et lidt skævt tryk. Sådan der. Det er vigtigt, når man lægger farven på planten, eller grenen og kvisten, det er, at man fordeler det lige ensartet, så den ikke klumper. Det er forholdsvis nemt, men man skal bare give den løs. Her, sådan der. Okay. Så er det jo et tryk. Så nu tager jeg og lægger farvesiden nedad. Sådan der. Så tager jeg et papir og lægger ovenpå, og en bog, og presser godt til. Det er vigtigt, at man presser sådan lidt jævnt over det hele, og man kan godt låne en stor hånd, hvis man ikke selv har en. Så tager man den op. Så tager jeg min gren op. Og der kan I se, der er kommet et fint lille tryk af vores gren. Ja. Så tager jeg denne her bregne. Og den er jo så fin, fordi den er meget skulpturel, og den giver et rigtig smukt print. Så den vil jeg gerne have skal være grøn. Så jeg tager en ny pensel. Man kan også vaske den anden. Så jeg giver den noget grønt. Det skal jo være forår, ikke? Så den får en masse grøn her. Igen skal man fordele farven godt. Jeg kan godt putte mine fingre på. Jeg skal tage noget maling. Sådan. Så jeg tager lidt gul og giver lidt oveni, fordi jeg vil gerne have den der helt friske, grønne neon farve, som vi ser ude i naturen lige nu, hvor at alting bare lige er sprunget ud. Så, nu tager jeg mit blad op. Ja. Og så lægger jeg det her. Så det skal være sådan der. Og så tager jeg denne her. Det gør jeg så det samme, som jeg gjorde før. Tryk 16. Sådan. Tag mit papir af. Så tænker jeg, at jeg godt kunne tænke mig at lave noget sjov. Jeg har 2 mere, bare for at vise, hvad det er for nogle tryk. Jeg tager nogle af de her små bitte forglem mig ej, og giver den noget gul maling. Sådan. Ja. Og jeg klipper den lige af her. Og jeg vil have den herover.
Så fik jeg mine gule blomster på, og så vil jeg prøve en anden form. Jeg tror, det skal være den sidste form. Det skal være et mælkebøtteblad. Grøn farve. Sådan der. Retter jeg lige planten ud, så vi får hele trykket med. Ja. Godt. Så tager jeg et nyt papir. Det har jeg her. Og laver et tryk igen. Sådan. Og så kan I faktisk se, sådan kan man bygge billedet op med en masse fine planter.